gamle bøger i oplugte høje med spejdende øje. På svær og skjolde, bag muldende volde, på rune stene, blandt smuldnede bene. Jeg er født i Herrens år 1838, den 23. oktober, og den 23. søndag efter Trinitatis blev jeg døbt i Sønder Vissing Kirke. Jeg hedder Laurens Peter Jacobsen. Min mor var Anne-Marie Rasmusdatter, og så vi kan se, var jeg et uægte barn, hvor den udlagte barnefar var Jakob Lorup, hvorfor mit efternavn blev søn af Jakob, det vil sige Jacobsen. Min mor var 25 år, da jeg blev født, og hun boede med sine brødre på Ledenskov gård. Det er en dejlig gård, der ligger smukt i det midtjyske, bølgende landskab, lige syd for Mossø og nord for Horsens. Gården kom ind i familien, da min tipoldefar, Rasmus Rasmussen, fæstede gården i 1741. Før ham boede der en herr Niels Knudsen på gården, og derefter overtog min tipoldefar Rasmus både gården samt enken Gertrud Marie Petersdatter. Deres søn, min oldefar, var Niels Rasmussen, som overtog gården i 1770. Han havde åbenbart 2 smukke døtre, der hed Katrine og Karen. Det er vist ingen familiehemmelighed, hvad der skete med de 2 bette-piger. Katrine fik en datter den 13. i 3. 1799, kaldet Maren, og Karen fik en datter 2 måneder senere, den 10. i 5. 1799, der blev kaldt Ane. Som I ser, udlagde de begge en vis rytter, Peder Øllegaard, som far. Det snakkede vi meget om i familien, men rytter Øllegaard så vi aldrig igen. Min oldefar Niels Rasmussen døde i 1817, nogle få år efter statsbankerotten, og han ejede ikke meget. Ifølge skifteprotokollen var den dyreste hans ejendel en 9 år gammel ko, vurderet til 30 rigsdaler og 5 får til 25 rigsdaler. Han skulle godt afsted, så ved boskiftet, som hans søn Rasmus Nielsen præsenterede til skifte, blev der brugt 37 rigsdaler til ligkiste og linned til at klæde liget ud i, samt betaling til præst og degn. Og ikke mindst vigtigt for den mere værtslige afsked, blev der brugt 80 rigsdaler til øl, mad og brændevin. Skifteretten beregnede sig 10 rigsdaler og 1 mark, som den tog af kapitalen, og resten måtte Rasmus betale. Boet var således fallit, og intet var at arve, da min morfar Rasmus Nielsen overtog gården i 1817. Rasmus giftede sig med Mette Rasmusdatter, som var 19 år yngre end ham, ikke usædvanligt på den tid. Som I kan se fra folketællingen fra 1834, fik min morfar og mormor 5 børn. Niels, Rasmus, Maren, Anne-Marie, som er min mor, og Søren. Min mormor døde i januar 1847 af en byld i det ene ben. Hun blev blot 58 år, og hun led temmelig meget. Morfar blev aldrig den samme efter mormor døde. Han var 77 år og syntes jo nok, at han skulle gå først. Men han blev mere og mere sindsforvirret, og i oktober samme år dræbte han sig selv i bare sindsforvirring,
som kirkebogen fortæller. Fogeden kom straks, og her kan I høre, hvad der skete. Sting-Vreds Herreders fogedprotokol 1835-1850, og det er et forhør 21.10.1847 i anledning af en i dag modtagen anmeldelse om, at aftægtsmand Rasmus Nielsen af Nedenskov i aftes skal have aflivet sig selv ved at skære sig i halsen. Rasmus' søn Søren havde overtaget gården, og han oplyste, at Rasmus var omtrent 78 år og havde været på aftægt siden sidste forår. Der var et tegn på tiltagende sindsforvirring, og Rasmus talte om den onde ånd, men de sidste par dage var det blevet bedre, så bevogtningen af ham var blevet lempet. Men i aftes, altså dagen før, var det så blevet forværret, og Rasmus gik i seng i mørkningen. Så hørte familien råb, og så fandt de Rasmus med sår i halsen, og en time efter var han død. Lad mig fortælle lidt om mine tanter og onkler. Først onkel Niels. Onkel Niels ejede Sandvad Kro og Gård, som blot ligger 4 kilometer fra Nedenskov Gård. I 1842 byttede han gård med hr. Niels Udby, som havde Pinsmølle, der ligger tæt ved Sønder Vissing, så onkel Niels blev bestyrer af den travle Pinsmølle. Min onkel Niels på Pinsmølle døde af tæring i 1860, og han oplevede da ikke, at en af hans sønner, min fætter Rasmus, døde 2 år efter. Som det står i kirkeborgen, omkom ved en ulykkelig hændelse. Spillet i møllen grab fat i hans arm. En arm og et ben blev brækket. Benet blev amputeret, men han døde af stivkrampe. Min anden onkel var Rasmus, som havde en gård i Tønning, og som I vil se senere, boede jeg hos ham, da jeg blev konfirmeret. Min tante Maren giftede sig, da hun var 25 år gammel. Den heldige var Jakob Norup fra Petersbjerre, som blot var 22 år. Petersbjerre ligger 20 km fra Nedenskov Gård, og Petersbjerre havde været en Norup-familiens eje de sidste 40 år. Stakkels Maren skrantede noget. Hun fik et dødfødt barn 9 måneder efter hun blev gift. I november 1838 døde min tante Maren, efter hun havde været syg i ganske kort tid. Hendes mand, Jakob Norup, var så ret nedslået derefter. Den sidste af mine onkler var Søren. Han var den eneste af mine onkler, som jeg har et billede af. Som I kan se, ser han tilfreds ud, rygende på sin pibe, sammen med sin kone Mette Marie. Han havde da også grund til at være glad. Søren er den yngste af mine onkler, men han var alligevel den, der overtog Nedenskov Gård, da min morfar døde. Gården voksede, og han havde ikke mindre end 7 tjenestefolk på gården. En af dem var Rasmus Udby, som var et af min kommende stedfars børn. Det vil I høre om senere. Nu har I hørt om mine onkler og mine tanter, om min morfar og morfar, forfædre. Men hvad med min mor, Ane Marie Rasmusdatter? Ja, det er jo også ganske en historie. Som I vel kan huske, blev min mors søster, tante Maren, gift med Jakob Norup, og hun døde i januar i det herrens år 1838. Hun var min mors store søster og hendes idol. Vi blev alle meget triste til mode efter denne alt for tidlige død. Ved begravelsen blev der fældet mange tårer, og den stakkels enkemand Jakob Norup skulle jo også trøstes. Mor blev der med barn, og 9 måneder efter tante Maren døde, blev jeg født, oktober 1838. Og som det så rigtigt siges ud i kirkebogen, den udlagte barnefader var enkemand Jakob Norup,
fra Peters Bjerre. Jeg var søn af Jakob, og derfor hedder jeg Laurits Peter Jacobsen. Ja, det var sandelig meget at snakke om i Sønder Vissing i disse dage. Nu er I jo nok nysgerrige om at høre om min far og hans familie. Det var jo en ganske statlig familie. Min far Jakob var sønnesøn af præsten i Urlev, Jakob Jacobsen Norup. Han kunne selv føre sine aner tilbage til det tidlige 1600. Jakob Jacobsen Norup fik 10 børn. Den yngste var Erhard Norup, min farfar. Han blev født i det herrens år 1769, og han købte Peters Bjerre, en gård i Åle på over 12 hektar. Erhard giftede sig med Karen Marie Nielsen, og tilsammen fik de 9 børn, hvor 5 af dem døde tidligt. Min far, Jakob, var en af dem, der overlevede. Min far, Jakob Norup, eller Jakob Erlandsen Norup, som det officielle navn er, kendte jeg ikke, men efter sigende levede han over evne. Da hans far døde, kom gården Peters Bjerre på auktion, men han ejede den kun et år og måtte så gå fra gården, da der sikkert ikke var penge nok til kreditorerne. Min far blev samme år gift anden gang med Agnete Andreasdatter, og de fik 9 børn til sammen. Jeg så ikke min far. Jeg havde dog set et billede af en af hans sønner, som jo er en af mine halvbrødre, Christian Erhard, som I kan se her. Jakob Norup levede fra hånden til munden, arbejdede som daglejer, blev skilt fra sin kone Agnete og boede det sidste par år på aftægt hos sin søn, men kom senere på fattighuset, hvor han begik selvmord i 1882. Ja, det var da en trist ende. Efter jeg blev født, voksede jeg op i min mors familie. Min mor forblev ugift, hvilket min morfar ikke var glad for. Han skulle betale for mit underhold, som I kan se af folketællingen Laurits Peter, som er husfaderen forsørges. Der var ikke krævet noget alimentationsbidrag. Jeg havde imidlertid en dejlig tid på gården, kom overens med mine onkler, som stadig ikke var gifte på det tidspunkt, og de syntes, det var sjovt at have en lille knø som mig omkring sig. Men så kom året 1847. 1847 var et mærkeår. Jeg var 9 år, og mor var 32. Jeg var i det år, at den danske Galatea-ekspedition, der sejlede rundt om jorden, kom hjem og blev modtaget af den allernådigste Christian den 8. i København. Men også i Sønder Vissing skete der ting. Min stakkels mormor var død i januar dette år, og min morfar blev mere og mere underlig. Og min mor blev så mærkeligt fraværende. Der var noget i gære. Pludselig en dag kom mor hjem, omfavnede mig og sagde med et stort smil, vi skal giftes. Det var en ganske stor omvæltning i mit liv. Pludselig fik jeg en stedfar og 8 nye halvsøskende. En af dem var Rasmus Udby, var samme alder som mig. I kan vel huske Rasmus, som blev ansat som karl hos onkel Søren på Nedenskovgård. Min mors nye mand kendte vi da udmærket. Niels Udby ejede tidligere Pensmølle, men var nu bestyrer af Sandvad Kro og Gård. Niels havde byttet gård med min onkel Niels Rasmussen et par år tidligere, så vi kendte både Niels Udby og hans kone Anne Margrethe. Stakkels Anne Margrethe var jo svagelig, og hun døde, da hun var 47 år. I september 1846, af betændelse i blodet, forbundet med en gammel brystsvaghed, som præsten skrev i kirkebogen. Den 12. juni 1847 blev mor gift med enkemand Niels Udby, 39,75 år gammel, i Sønder Vissing Kirke. Jeg var med sammen med alle mine søskende.
Min mor fik hurtigt 3 børn. Da den ældste af mine halvbrødre, Rasmus Anson, blev døbt i 1848, var alle 3 onkler fadere. Både onkel Søren på Nedenskovgård, onkel Niels på Pindsmølle og så onkel Rasmus, som stadig var ungkarl. Men det var ikke let for mig med den store børneflok, og efter et større skænderi foreslog min mor, at jeg skulle flytte ind hos min onkel Rasmus. Min onkel Rasmus boede i Tønning. Han ville gerne have mig boende. Jeg blev den yngste af 4 tjenestefolk. Jeg var 12 og begyndte også i en ny skole, hvor jeg jo som tidligere gik hver anden dag. Kort tid efter begyndte jeg konfirmationsforberedelserne hos pastor Faber i Tønning Kirke. Jeg blev konfirmeret den første søndag efter påske, og jeg fik den flotteste karakter af dem alle i kundskaber, MG+. Men jeg havde også hørt grundigt efter, hvad pastor Faber havde lært os om evangeliet. Jeg er ikke særlig god til at skrive, men en af mine fætre på min fars side hedder Laus Thomsen. Han skrev nogle år senere nogle erindringer, og hvad Laus gik igennem dækker jo temmelig godt, hvad jeg selv oplevede på den tid. Ja, I kan se et billede her af Laus, efter han blev dekoreret for krigen i 1864. Laus var uægte søn af en af fars søstre. Han boede på Petersbjerre. Ligesom jeg blev han sendt ud, som vi gjorde dengang, for at tjene. Her er lidt af, hvad Laus beskriver. Som 10-årig dreng kom jeg ud at tjene i Hjortsvang præstegård, hvor jeg var i 2 sommer og 2 vintre. Om sommeren passede jeg gæs, høns og ænder, så vi havde masser af. Om vinteraftenerne ribbede jeg fjer. Jeg blev hundset af præsten og madammen. Gæssene ville flyve frem og hen i kornet, og derfra kunne jeg ikke drive dem tilbage, for jeg var for lille af vækst. Så vankede der klø af præsten. Blev der en høne eller en and borte, skulle jeg bringe den til veje, ellers vankede der klø af madammen. Men det aller værste var om vinteren, når kalene og pigerne sad sammen, så blev man proppet med trolde og heksehistorier. Så jeg kunne se trolde og heks alle vegne. Jeg turde næppe gå ud ved aftenstid. Efter at have været hjemme om vinteren, måtte jeg den 1. april ud at tjene igen. Der var jeg 12 år og kom ud på en gård, som lå ude på den nøgne hede. Jeg skulle her passe 8 køer, 2 stude, 2 kvier og 10 får med lam, og jeg var den eneste tjener. Der sultede jeg som en ravn og fik klø til, sådan at jeg tit tænkte på at tage mig selv af dage. Da jeg havde været der i 3 måneder, løb jeg derfra og fik så plads på en gård i Linderup, hvor deres dreng var kommet derfra på grund af sygdom. Der tjente jeg resten af sommeren. Der havde jeg det forresten godt, fik nok at spise og drikke, men der var for meget at bestille. Vi skulle karte uld hver aften med undtagelse af lørdag aften, så var vi fri. Vi legede da til klokken 9, da vi skulle i seng. Datteren og jeg skulle karte et pund uld hver aften, men når der var sne på, kneb det for os at få det gjort. Vi fik grød hver aften, så snart vi kom ind og havde indryktet, og klokken 8 fik vi fedtemad og et stort stykke kød dertil, og når det frøs, fik vi varm øl. Vi slagtede en masse får. Om søndagen fik vi røget fårelår og kaffe til dagre. Da jeg var 19 år, flyttede jeg til gård Kær i Vonding. Det var en streng plads med arbejde, og kosten var ikke så god som det sidste sted. Vi kom til en masse gilder, og konen ville altid have mig med, skønt jeg var en dårlig kusk. Jeg var ikke vant til at køre heste. Det aller værste ved de store bryllupper var, at når man kom kørende ind i gården, og der så begyndte 2-3 hornblæser at tude op, så blev hestene urolige, men jeg kom dog aldrig galt afsted. Selvom det er Laus, der fortæller sin historie, så var det jo nogenlunde, som det foregik på den tid for os alle sammen. Jeg var 12 år, da jeg flyttede hjemmefra. Jeg boede 4 år hos onkel Rasmus, hvor jeg arbejdede på fuld tid som karl. Efter ham fik jeg plads på en gård i Gredstrup. Derefter arbejdede jeg hos gårdejer Peter Terkelsen i Slagballe og næst hos Niels Mortensen i Sønder Vissing, hvor jeg var den ældste af 3 karle,
Alle sammen steder, hvor jeg voksede op og hvor jeg kendte folk. Mit pige ville med, ja, mit pige ville med. Det kan du ej, mit ven, jeg går i krigen hen. Og hvis jeg ikke falder, kommer jeg nok hjem igen. Jeg var der ingen fare, som piger her hos dig. Men alle Danmarks piger, de stod ned på mig. Og derfor vil jeg slås, som tapper landsoldat. Hurra, hurra. I 1862, da jeg var 24 år gammel, skulle jeg på session. Jeg var jo ret opstemt og ville gerne i kongens klæder. Sessionslægen undersøgte mig grundigt, men så pludselig så han noget bekymret ud og fortalte mig, at jeg var spinkel og havde betydelige kirtler og kirtelsyge i høj grad, og han måtte derfor give mig et udygtighedspas. Jeg blev noget skuffet, specielt da Rasmus Udby kom i uniformen. I kan vel huske Rasmus, som var min stedfar, Niels Udbys ældste søn. Stakkels Rasmus blev senere indkaldt og var med i krigen i 1864. Han kom til 6. infanteriregion, blev såret et par dage før slaget ved Dybbøl og døde på Sønderborg Lazaret den 28.3.1864. Sessionslægen syntes, jeg skulle tage det roligt, og jeg var også noget træt, så mor foreslog, at jeg skulle komme og bo hos dem og arbejde hos dem for at få noget kærlig pleje. Mor og Niels Udby var flyttet allerede, da jeg var 15 år til Søvind for at betragte kroen der og gården. For første gang i 8 år boede jeg nu hjemme og kunne da også se mine 3 halvsøskende. Søvind ligger bare 1,25 mil nord for Horsens. Jeg fik det efterhånden bedre, og jeg tog lidt på i vægt og begyndte at arbejde i kroen. Jeg kom specielt godt overens med en af de andre tjenere på Søvind Kro, Julius Jensen Schøtz. Han var kommet dertil på samme tid som mig, og vi havde det sjovt sammen. Jeg blev inviteret til hans forældres hjem i Hylke, kun 2 mil fra Søvind. Faren var en gammel gårdmand samt urmar, men han var nu på aftægt. Lige med det samme fik jeg et godt øje til Julius lillesøster, Anne Dorothea. Ja, jeg gik jo faktisk hen og blev lidt småforelsket i hende. Julius forlod Søvind i 1863, men jeg tog hyppigt til Hylke. Jeg boede i de næste 5 år i Søvind, arbejdede og tog til Hylke til lokale fester med Anne Dorothea. Det tog sin tid at vinde hende over, men jeg var temmelig ihærdig. Endelig friede jeg, og vi blev gift i Hylke Kirke. Anne Dorotheas far havde en lille gård på Brørup Mark, og han var samtidig uddannet som urmager og arbejdede både med gården samt med urreparationer. Jens Lausen Schøtz var oprindelig urmager og havde rejst med som naver i Tyskland, måske også i Schweiz, de vides ikke rigtigt. Han talte flydende tysk og var i det hele taget en oplyst mand. Han holdt avis, hvad almindelige mennesker ellers ikke gjorde på den tid. Under krigen fra 1848 til 1850 kom folk langvejs fra for at høre nyt i det meget gæstfri hjem. Ved siden af sit håndværk var han musiker og spillede til guitar og baller. Hans sønner lærte også at spille. Man måtte ikke bruge det som håndværk, da de ikke havde hans karakter og kunne sige nej til spiritus.
Ane Dorothea havde en søster og 3 brødre og var selv den yngste. Jeg vidste jo godt, at faren var gået på aftægt 3 år tidligere, men vidste ikke, om der var midler til at holde bryllup. Min svigerfar satte mig ned en dag og fortalte mig lidt om betingelserne, der var underskrevet, da han gik på aftægt for 3 år siden. Jeg synes, det var interessant at høre om de gode betingelser, han fik, hvorfor jeg gerne vil gengive dem her. Uddrag af aftægtskontrakt oprettet 14. juni 1858. Punkt 1. Det er den årlige afgift til aftægtsfolkene, og de skal have 3 tønder tørret rug, 2 tønder godt 2-radet byg til gryn, 4 skæpper boghvedegryn, 8 lispund sigtet bygmel, 4 lispund godt hvedemel, 2 tønder godt byg malt, 4 lispund smør, 4 lispund gode og forsvarlige oste, 4 lispund godt oksekød, alt inden november. Dagligt skal de have om sommeren 3 potter nymalket mælk, og om vinteren 2 potter dagligt fra 1. november til 1. maj. Årligt skal de desuden have en levende gris, som skal være et halvt år gammel, og som i det mindste skal veje 7 lispund. 4 forsvarlige ænder, et godt uklippet lam. Punkt 5. Fri bryllup for den endnu ugifte datter. Det er nok din stammor. Ja. Punkt 6. Døde aftægtsmanden først, så skulle aftægten halveres, men døde konen først, så skulle det være uforandret. Som I hørte, var der taget højde for Ane Dorotheas bryllup, så vi blev fejret behørigt. Brylluppet fandt sted den 26. oktober 1866. Jeg var 27 og hun 23 år. Derefter tog vi bopæl i Ustrup, tæt på Hylke. Ja, altså min farfar, Ja. han var en ganske almindelig bonde, han havde set og sagt. Ja. Man blev gift med en velhavende gårdmandsdatter. Jo. Ja, det er VOR, VOIR, NIM, Herreders skødestreg og panteprotokol, at aftægtsmand med stort Jens Laursen Schødt er død i dag. Han var enkemand og efterlader chatol, et stueur, en kakkelovn, et sengested, nogle gangklæder og forskellige småting. Og at værdien af det selv næppe udgør det beløb, der som anført tilkommer ham, således at der intet bliver til arv. Vi arbejdede begge, men jeg synes, vi skulle prøve noget nyt. Hvad med at tage til Amerika? Bladene reklamerede hele tiden med de store dampbåde, der gik over Atlanten til det forjættede land. Men Ane Dorothea ville helst ikke forlade sin familie, og jeg kendte ikke noget til det engelske sprog. Efter mange diskussioner blev vi enige om, at det kunne være spændende at prøve at drive en kro. Jeg havde da lidt erfaring. Jeg tænkte meget over det og syntes, det kunne være en god idé at starte en beværtning i den nærmeste storby Horsens. Jeg havde en del erfaring fra kroen i Søvind, hvor jeg havde arbejdet 4 år. Det eneste problem var penge. Min svigerfar, Ane Dorotheas far, som I hørte var på aftægt, kunne ikke hjælpe.
men gennem det sidste par år var jeg kommet lidt tættere på min stedfar Niels Udby, som lovede at hjælpe mig med at finansiere det. Det tog en del forberedelse, men endelig fik jeg bevilling i Horsens til en beværtning. Hos den gamle rev, C.A. Brun, lejede jeg et hus for 200 rigsdaler om året. Det lå på selveste torvet i Horsens, hvor der var marked hver lørdag. Da jeg havde lånt penge fra min stedfar, Niels Udby, synes jeg jo nok, jeg skyldte om noget, så i lejekontrakten kaldte jeg mig Laurits Peter Udby Jacobsen. Den eneste gang, jeg kaldte mig det, mor blev glad. Jeg måtte underskrive en lang kontrakt om lejemålet. I kan jo bare høre en af paragraferne. Lejekontrakt imellem købmand C.A. Brun med W, som ejer værtshusholder med stort L.P. med punktum Jakob Udby som lejer. Punkt 1. Bortlejer med igen jeg, C.A. Brun, til værtshusholder med stort L.P. Jacobsen Udby 1 med i min gård nummer 432 på med denne byes Gavlgade befindende beboelseslejlighed. 5. afsnit. Lejeren må stå til ansvar for hans folks moralske opførsel, ligeså forpligter han sig til ikke at holde eller huse løse eller uanstændige fruentimer. Så du kender ikke rigtig noget til, eller ikke så meget til farfars forældre? Nej, jeg har aldrig set dem. Du har aldrig set dem? De er døde. Men du sagde lige før, at hans far havde en overgang i Jørgensens Hotel i Horsens, ikke? Jo, ja. Fordi min farmor var ud af en velhavende gårdmandsfamilie, eller ikke gårdmand, en større landbrug havde det vist. Og jeg tror nok, eller rettere sagt, jeg mener, at det var dem, der finansierede det, at han fik Horsens Hotel. Nå, for så. Ja. Og så gik det hele jo nedenom og hjem. Ja. Altså. Og de satte alle deres penge i Jørgensens Hotel, har jeg været at fortælle. Ja. Ja, Bette Svend Åge og Grete, mine børnebørn, troede jo, jeg havde købt det store Jørgensens Hotel nede ad gaden. Men nej, det var ikke rigtigt. Enkefru Jørgensen kørte det selv videre. Horsens var en rigtig handelsby. Der var etableret en del nye fabrikker i min tid. De ansatte var en del tørstige sjæle. Ja, det var jo en bitte verden. Nede ad Nørregade boede hr. Ludvig Thornam. Jeg kunne se hans hus fra torvet af. Hr. Ludvig var gift med Anina Charlotte Norup som en fars kusine. De havde 2 smukke døtre, Emmy og Ludovica, som jeg tit så promenere på gaden, og en gang imellem så jeg dem også henne på torvet, når der var torvedag. Men Ludvig var en fin mand, overlærer på latinskolen, så ham så jeg aldrig på krogstuen. Emmy og Ludovica blev temmelig kendte malerier, og deres malerier bliver stadig udstillet. Emmy malede specielt blomster. Ludovica døde desværre ung, men var den bedste malerinde. I kan jo nok undre jer over, at jeg pludselig nævner Thornam-familien. Men som I så, var jeg i familie med Ludvigs hustru, Anina Charlotte Norup. Hvad der er endnu mere interessant er, at Ludvig var bror til Christian Thornam, som var tegner på Galatea-ekspeditionens jordomsejling.
Ja, I tror vel næppe, men Christian Thornams barnebarn, Ella Thornam, blev gift mange år senere med min sønnesøn Svend Åge, som I allerede har set. Ja, det skulle jeg have vidst dengang, så havde jeg nok banket på døren til herr Thornam. Det begyndte alt sammen så godt i Horsens. Vores første fødte, Rasmus Jørgen, blev født i Horsens i juli 1869. Beværtningen gik godt, vi havde tjenestepige til at hjælpe, og på markedsdage havde vi travlt. Horsens var en driftig handelsby. Det var også svært. Man skal jo også underholde gæsterne, og det med regnskaber var jeg aldrig god til. I løbet af det næste år kom kreditorerne tæt på, og det blev sværere og sværere at få det hele til at køre rundt. De ubetalte regninger hobede sig op. Der tror jeg nok, han drak mere end gæsterne. Så gik der ikke ret mange år, før han var god for det. Til sidst var der ikke flere penge. Ingen muligheder for at låne, og jeg havde vel også taget min part af de våde varer. Vi rejste så fra det hele med et lille barn, vores Rasmus Jørgen, som var 2 år og 1 undervejs. Vi flyttede tilbage på Søvind, hvor vi kendte en del mennesker, og hvor lille Marius Bernhardt, vores andet barn, blev født i Odder i 1871. 2 børn, som tilfældige job, var ikke let. Også når der var gæld at betale. Jeg ledte efter udveje. Gennem nogle venner hørte jeg pludselig om de store muligheder i Esbjerg. Jeg havde aldrig hørt om byen før, for det var jo kun 2 gader ved kysten ud for Varde. I 1870 blodede der blot 350 mennesker. Regeringen havde besluttet at anlægge en stor havn, og arbejdet var begyndt i 1869. Folk fra alle egne af landet kom fartende, og alle, der havde mod og lyst til at prøve det nye, og som ikke var bange for at tage fat, tog til Esbjerg. Vi tog derud, og jeg fik et godt arbejde med at grave, men det var hårdt. Man blev tørstig, om så mange andre pansatte jeg overskuddet i spiritus. Efter arbejde var vi altid omkring Tutten. Der var en stor trapperak med udsalg af forskellige varer, men også en beværtning. Så døde min mor i 1875, og hendes mand, Niels Udby, som jeg jo efterhånden godt kunne lide, døde 2 år senere i 1877. Det år var Anne Dorothea gravid med vores 3. barn, så han blev kaldt Arthur Udby Jacobsen til minde om min stedfar. Vi savnede familien, og arbejdet var ved at ebbe ud i Esbjerg, så vi flyttede som mænd tilbage til Jævnstangen i Sønder Vissing med 3 sultne børn. Det var svært at få det hele til at gå rundt. Så som I kan se af folketællingen i 1880, arbejdede jeg som daglejer og nød samtidig fattigunderstøttelse. Understøttelse var jo anderledes, end den er i dag. Fattigunderstøttelsen bestod ikke alene af kontanter, men også nogle tønder byg og ro og noget tørv og en gang imellem nogle rigsdaler til husleje. Børnene begyndte efterhånden at komme af gårde. Jeg var temmelig stolt af mine 3 drenge. De var ranke og kække og meget velopdragende. Det må jeg takke Anne Dorothea for. Hun sørgede altid for, at de svarede høfligt, havde rene klæder, var beskedne og ikke lavede så meget ballade, som man ser ungdommen nu om dage gøre. Vi flyttede tilbage til Sønder Vissing og ejede for første gang et lille hus ved Nedenskovgård Mark.
Og så fik de et lille husmandssted. Ja. Og som jeg i øvrigt har set. Har du det? Ja. Hvor ligger det henne? Det ligger i Bræstrup, lige ved Horsens. Aha. Og det fortalte jeg Jørgen, der havde været at se det, fordi jeg havde besøgt en kusine, vi havde derovre, der hed Alma. Ja, det er rigtigt. Og så fortalte jeg Jørgen det, og så sagde Jørgen, skal vi ikke købe det, søster? Men hvad skal vi bruge det til, når det ligger derovre? Og det var jo slet ikke spor moderne, men meget yndigt lille bondehus. Meget sødt. Jeg var daglejer og brøndgraver, men arbejdet var hårdt. Man bliver jo ikke yngre, og jeg var så heldig at få alderdomsunderstøttelse, som I kan se her. Det var noget nyt, der lige var kommet. Alderdomsunderstøttelsen var lige vedtaget, og jeg skulle blot op og godkendes af sognerådet. Så begyndte jeg at flette sivsko for at supplere den beskedne indtægt. Så vidt erindring om ham, det er fra jeg var ganske lille. Du ved, samtidig har man erindring fra i et billede. Ja. Fra man var 4 år med, eller hvad. Ja. Man ser ham sidde med de her mærkelige sivsko og flette. Nå. Fletter sat sammen med et stykke sejlgarn, og så var der altså paradis, ikke sandt? Der boede de meget, meget fattigt. Men det var ikke meget, vi kom derovre. Der var 5 børn hjemme hos os. Ane Dorothea kunne godt lide at gå i haven uden for huset. Hun dyrkede mest grøntsager, men også pragtfulde blomster. Her kan I se Ane Dorothea i sin elskede have. Men det bedste var, at børnene kom i vej. Rasmus Jørgen blev gift, og vi fik vores første barnebarn, Alma, i 1894. Der var jeg 56 år. Rasmus Jørgen boede i Vinden ikke så langt fra os, så ham så vi der med mellemrum. Rasmus Jørgen var gift 3 gange, da hans første 2 koner døde tidligt. Hans andet barn blev derfor født i 1910, og jeg må sige, at jeg blev lidt stolt, da han blev døbt Laurits Peter. I 1893 blev Marius taget til Livgarden og flyttede til Kongens København, og 2 år senere fulgte Arthur lige hans fodspor. Det er jo en lang salat fra Horsens til København, så det var yderst sjældent, at vi kom til København, men vi fik da besøg af dem. Jeg kan huske, at Marius engang bragte de 3 ældste, Rigmor, Karl og Svend Åge med sig. Her kan I jo også se det eneste billede, der eksisterer af mig og Ane Dorothea, taget i København, en af de få gange, vi besøgte dem. I kan vel nok se, at vi havde arbejdet hårdt for vores udkomme. Livet ebbede jo langsomt ud, og det blev sværere og sværere at komme omkring. Jeg døde i februar 1914, 75 år gammel, og blev begravet, hvor det hele begyndte, Sønder Vissing Kirke. Min kære Ane Dorothea fulgte mig på vej 6 år senere. Hun blev 77 år og blev også bisat fra Sønder Vissing. Det havde ikke været noget let liv.